Ikke siden 2001 har Atassut haft et folketingsmedlem. Hvorfor skal de have et nu? Er partiet efter nogle turbulente år med udskiftninger og svigtende vælgertilslutning klar? Og hvilke mærkesager har partiet her i 2011? Velkommen til valg i KNR i dag med et par af kandidaterne fra Atassut. Og det er jer to, Sten Lynge og Hans Lybert. Velkommen til. Tak. I jeres præsentationsprogram bruger I tæt på 2 minutter på at definere, hvad det ifølge jer vil sige at være grønlænder. Ja. Hvorfor er det vigtigt i et folketingsvalg? Det er vigtigt, fordi vi alle sammen på nær demokraterne er blevet enige om, at vi i fremtiden indfører selvstændighed. Og det betyder, at vi som et folk skal gøre os klar til at blive et samlefolk. Det er det, vi gerne vil arbejde for i Atassut. Vi vil gerne, at vi under folkelige debatter og offentlige høringer, offentlige informationsgivning, gør os klædt på til at blive et samlefolk. Fordi lige i dag mener vi i Atassut, at der er for meget splittelse. Når mikrofonerne slukkes, så kommer retorikken frem igen. Men hvordan vil man gøre det for Folketinget? Jamen det skal man, fordi grund til, at vi skal gøre det via Folketinget, det er fordi, at Danmark som tidligere koloniherre har en særlig forpligtelse til at klæde os på til at blive et fuldt ud demokratisk samfund. Det skal være et proces, der startes desværre i Folketinget nu, fordi vi tager den op. Den er ikke blevet taget op her i landet, og jeg synes, at vi støder på en masse ungdommelige fejl i demokratiets navn her i landet. Og det, for at forbedre det, så mener vi, at vi kan gøre det bedre via Folketinget, sammen med Folketinget, hvor vi kan hente viden udefra. Hans Lybert, det virker jo lidt som om, at Atassut er inde i sådan en identitetskrise. Er det sådan, trækplasteret Finn Carlsen er væk? I har en relativt ny formand, og I har og en ny politisk ledelse. I bruger i folketingsvalget på, hvad kan man sige, at genopfinde Atassut? Det vil jeg ikke sige. Altså, os der er tilbage af Atassut. Vi er rigtig Atassut, vil jeg sige, så jeg tror ikke, vi vil bruge Folketinget til at bruge den til at genfinde vores rigtige identitet. Det synes jeg ikke. Altså, vi har vores identitet, og det er Atassut. Den er nok måske vores identitet har nok været grødere, vil jeg sige. Vi har ikke været klar nok i vores udmeldinger. Og det betyder, at vores tidligere formænd og bestyrelser måske ikke har været god nok til at formidle vores budskaber. Og liberalisme, det betyder, at man har respekt for den enkeltes ret til at blive hørt og få informationer. Og det er meget demokratisk politisk udmelding, som vi fra Atassut ikke har været gode nok til at formidle. Fordi når man ser jeres præsentationsvideo eller program, så kan man jo godt blive lidt i tvivl om, at der er nogle meget konkrete mærkesager, som vi kommer tilbage til. Og så er der lige pludselig sådan nogle, hvad kan man sige, luftige, nærmest sådan meget generelle politiske meldinger, som, hvad er det, er I sådan lidt i tvivl om, hvad I vil? Må jeg svare på det? Nej, Hans. Nej, det er vi ikke. Altså, det står jo klart, hvad det er, vi vil gå efter i Folketinget. Så altså, vi har undersøgt grundigt det, vi har skrevet i vores valgprogram. Så vi er ikke i tvivl. Vi kender vores sag, og den kommer vi til at arbejde for. Sten? Ja, demokratiseringsproces, det er det, vi kalder vores fremtidige initiativ til at gøre demokratiet her i landet bedre. Det vil sige, at vi skal have indarbejdet nogle klageinstanser og kontrolinstanser, fordi vi skal i gang med råstofudvinding på et eller andet tidspunkt. Og det gør, at vi skal have indarbejdet nogle arbejdsmetoder, hvor vi sikrer gennemsigtighed generelt her i Grønland. Og det betyder, at den enkelte borger skal kunne hente informationer, men også få informationer, som ikke er farvet af bestemte observans. Men hvordan vil I gøre det for Folketinget? Nyhedsmedie, vil jeg sige. Ja. Hvordan vil I gøre det for Folketinget? Jamen, det vil vi gøre,
vi vil starte informationskampagner, men vi vil også hente viden udefra. Der er en masse nye nationer, som tidligere har været kolonier. Og hvilke erfaringer har de? Det kan vi måske bruge herop. Det er vigtigt, at vi her i samfundet, her i Grønland, at vi debatterer indbyrdes, hvem er grønlænderen? Er det en fuldt ud etnisk, et enkeltsproget grønlænder, eller et dobbeltsprog, eller er det en tilflyttende dansktalende person? Er han med i grønlænderbegrebet? Det er rigtigt, at en tilflytter, som har boet her i 6 måneder, får nogle demokratiske rettigheder efter 6 måneder, fordi vedkommende får stemmeret. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal bruge det svar til. Jamen, det skal du bruge, fordi du skal bruge det til at definere grønlænderen. Jamen, en fastboende, det er det, vi skal gå efter. Kultur og demokrati, det er 2 vidt forskellige begreber, som man blander sammen i dag, når vi diskuterer, hvem er grønlænder. Vi graduerer ordet grønlænder. Jamen, han er mere grønlænder end ham der. Det kan vi ikke bruge til i vores samfund i fremtiden, når vi skal indføre selvstændighed. Alle skal have den følelse af, at jeg er velkommen, og jeg vil kæmpe for den her ø og dets befolkning, ud fra samme kulturelle begreber som det oprindelige sprog med videre. Okay. Lad os springe lidt til Folketinget. I samarbejder med Venstre, Hans Lybert. Hvor dybt stikker det samarbejde? Jamen, den stikker rigtig langt. Fordi de gange, hvor vi har været medlem af Folketinget, faktisk 21 år i træk, så har vi jo haft en tæt samarbejde med Venstre. Og selvom vi ikke har haft medlem de sidste 10 år, så har vi stadig haft et tæt samarbejde med dem. Så vi har altid følt os velkommen til fra Venstre af, og så har vi vil selvfølgelig samarbejde med Venstre, når vi kommer ind i Folketinget. Er det sådan noget, der ligger meget fast, at det er Blå Blok, der er jeres samarbejdspartnere? Jamen, det er også dels fordi, altså Venstre er også en af Danmarks største partier, hvor vi også på den måde kan have større indflydelse. Jo flere medlemmer, der er i Folketinget, som vi kan samarbejde med, så jo større indflydelse får vi også i Folketinget. Men forsvinder man ikke i så stort et parti, som Venstre jo netop er, hvis der sidder en grønlandsk repræsentant og råber lidt om Grønland, og når der er 45 andre venstrefolk, som har nogle helt andre dagsordner, forsvinder man ikke i sådan et parti? Det gør man ikke, fordi når vi skal indgå til samarbejde, så har vi klart udmeldt, hvad det er for nogle mål, vi har. Og det samarbejdsaftale, det bliver ikke ændret af, at der er rigtig mange medlemmer i det parti, man nu engang har valgt som samarbejdspartner. Hellere at have 54 medlemmer fra samme parti som samarbejdspartner, i stedet for at stille sig et eller andet hjørne sammen med 4 eller 3 andre, hvor man danner et eller andet gruppe. Det kan man nemt kalde for en kaffeklub. Okay. Men hvis nu Blå Blok går hen og taber valget, er jeres stemme så ikke et eller andet sted spildt, så er I jo sat uden for indflydelse? Ja, det vil jeg ikke sige. Altså, vi vil stadigvæk indgå i et meget stor gruppe i Folketinget. Og på den måde kan vi jo få en del af udvalgsposter også. Selvom hvis vi nu skulle risikere at sidde i opposition sammen med Venstre. Jeg synes ikke, vi vil... Selvfølgelig får vi får mindre indflydelse end regeringen, men stadigvæk vil vi jo kæmpe for Grønland, og vi vil gøre alt for at kæmpe for Grønland, og selvom vi skulle nu sidde i oppositionen. Må jeg lige tilføje noget? Ja. Han har sagt det, men jeg vil gerne uddybe det. Hvis vi kommer i opposition sammen med Venstre, vi får adgang til lige så mange udvalgsposter, næsten lige så mange. Og det betyder, at vores mulighed for at komme i forskellige udvalg, måske ikke ved direkte medlemskab, men vores politik for Grønland, den kommer stadigvæk ud. Vil du afvise et samarbejde med Rød Blok, hvis de kommer og giver jer nogle større indrømmelser, måske en bredere og større CIA-undersøgelse? Vil du afvise et samarbejde med Rød Blok? Det er ikke det, det går ud på, når man indgår et samarbejde med Venstre. Vi er stadigvæk åbne for, at vi kan samarbejde med andre, også anden grønlandsk medlem i Folketinget. Om det er medlem i SF eller Socialdemokraterne, det er underordnet. Vi skal kunne samarbejde, men
med hensyn til CIA-undersøgelsen, der har vi gjort det til personligt spørgsmål. Om vi ønsker en undersøgelse eller ej. Vores medkandidat fra Dasut, Knud Christiansen, han mener, at der skal en undersøgelse. Hvorimod jeg mener, vi skal videre ud fra vores slogan, der hedder, vi skal kende vores historie, vi skal lære vores historie, men vi skal ikke være bundet til vores historie, fordi vi skal handle ud fra nugældende omstændigheder, og ikke ud fra en historie. Og desuden, så må man da sige, og være realistisk og sige, at hvor meget kan Danmark hente af yderligere informationer fra USA i den forbindelse? Hans, skal man ikke til hver en tid i politik sælge der, hvor man sig selv, eller altså søge derhen, hvor man kan få maksimal indflydelse? Altså er det ikke sagen frem fra partiet og partifarven, der er vigtigt i denne her sag? Altså, vi har meldt ud, at vi vil samarbejde med Venstre primært. Men vi, som Sten sagde før, er vi selvfølgelig åbne for at kunne samarbejde med andre. Men primært der vil vi samarbejde med Venstre. Hvor meget vil du være bekendt og blande dig i dansk indenrigspolitik? Altså, må I svare på det? Jeg vil sige det sådan, altså, så længe Danmark ikke blander i vores sager, så vil jeg ikke blande i deres sager. Så der er sådan en grænse om, hvad du vil blande dig i og ikke blande dig i? Jamen altså, vi har jo hele tiden haft den der gentleman-aftale, men fra Danmarks side har sagt, at vi ikke vil røre deres sager, der er hjemtaget i Grønland, så længe I holder væk fra vores. Så den vil jeg stadig køre på videre i Folketinget. Du vil ikke bruge det som at sige, jeg er ligeglad, jeg har min stemme her i Folketinget, så skal du give mig noget for ligesom at lade være med at stemme imod dig. Må jeg svare på det? Ja. Jeg vil ikke misbruge sådan en fantastisk mulighed til min egen fordel. Fordi der er nogle principper, man måske ikke lige kender så godt til hos de andre partier. Fordi vi har flere partier, der er udmeldt. Det vil hellere have indflydelse frem for arbejde ud fra principper. Princippet må være, når man selv ønsker, at Danmark holder sig uden for det område, vi har hjemtaget, så må man da også til gengæld vise noget samme konduite, når det gælder danske forhold. Og det værer sig krig, fordi Grønland betaler ikke med mennesker, heller ikke økonomisk til krig. Vi vil gerne, at Grønland bliver informeret omkring det, men vi må kunne stole på, at hvis der er så meget ravage omkring en krig, der bliver planlagt, jamen så kan oppositionen stadigvæk kræve afstemning. Ja. Hvordan har selvstyret, eller indførelsen af selvstyret, som er kommet siden sidste folketingsvalg, ændret den måde, eller den rolle, som et folketingsmedlem har? Jamen det er selvfølgelig blevet... Jeg plejer at sige, det vil have været sjovere at stille op til Folketinget for 10 år siden. Men, altså nu er vi kommet til 2011, men det er stadig en del af arbejde, der skal laves i Folketinget. Dels fordi der er en del af sagsområder, der ikke er hjemtaget endnu. Og vi har de danske studerende i Danmark, som er så heldige at få gratis at få dem uddannet i Danmark. Så det er stadig en del af arbejde i Folketinget, der skal laves fra grønlandske medlemmer. Hvad er opgaven nemlig? Hvad er opgaven for et grønlandsk folketingsmedlem i Folketinget i dag? Jamen, vi har i Adasut truffet nogle mærkesager, fælles mærkesager. Det er, at vi vil lave større informationsarbejde om grønlandske forhold i Folketinget, men også i Danmark generelt via dagspressen. Det kommer vi til lige om lidt. Hvad kræver det at have sådan en post? Hvad det kræver? Jeg vil sige, den demokratiske ret, der gælder medbestemmelse, og at det at kunne stille op til en post, gælder alle, uanset uddannelse. Jeg vil ikke negligere folk, der har taget en høj uddannelse, men det gør dem ikke bedre til at bestride de poster, folkevalgte poster, fordi det gælder om principper, det gælder om politik, og det gælder om mål. Inden vi kommer til jeres mærkesager, så har jeg lige et klip fra jeres præsentationsprogram, som jeg gerne vil vise jer. Det skulle gerne komme her. Sorslu, Elisabeth Rarelso, Galaslit Amersasu, Danmark imod Nunigopul. Der går en unetsinut, Utarusukka Orsutik, Dunorsemartarpul. At der summingan i Folketinget, Mrs. Suititinissa, Aslukusupparpul. Mrs. Suititinissa,
такутиссава киситсисингорлуу нунатсинни атугассаарититаасу Danmarkimut саниллиуллуи аллаанеоқинерсу киситсиситтаакку пигиларутси атассууммит нериутигарпут калааллит Danmarkim наюақартут нунатсиннут утерусулерниссаат ангусиннаассаллутигу. I vil på charmeoffensiv i Danmark og kapre grønlændere tilbage til, her til landet. Hvorfor er det vigtigt? Hans, måske? Jamen, altså, de andre partier har jo meldt ud, at de gerne vil arbejde for grønlændere, der har bosat sig i Danmark. Og jeg vil vente den sådan. Vi vil fra det slut hellere arbejde for, at for vores grønlandske landsmænd, der må komme hjem til Grønland, i stedet for at vi vil gøre vilkårene bedre i Danmark for dem. Så vil vi hellere få dem hjem til Grønland. Altså, de har jo selv valgt at flytte til Danmark. Men vi vil selvfølgelig undersøge, hvorfor de har valgt at flytte til Danmark. Det vil jeg gerne have tal på. Sten, du må høre. Jeg vil gerne tilføje, at mange af de fastboende grønlændere i Danmark har et ønske om at komme hjem igen. Men på grund af den politiske situation, hvor de føler, at der ikke er optimale demokratiske principper her i landet. Så det er jo det, fordi der er jo undersøgelser, der allerede er lavet, og du læste også selv op på et andet tidspunkt i jeres præsentationsprogram, at det jo handler om et skolevæsen, de ikke er tilfredse med, sundhedsvæsen og børneinstitutioner. Det er det, der holder folk fra at vende hjem. Ja. Hvorfor en ny undersøgelse? Vi ved godt, hvad der er i vejen. Skal det ikke tid til at handle og ikke undersøge? Nej, men altså det her formodninger, det er jo den undersøgelse kommer med. Det er formodninger, det vil sige, der er ikke eksakte tal på, hvilke forskel der er. Priser på børneinstitutioner. Er der plads nok? Er der plads nok i folkeskolen? Er den så ringe i forhold til den danske folkeskole? Det er sådan nogle ting, vi skal have sat tal på, sådan så at vi faktisk aflever nogle fordomme. Det er faktisk det primære mål. Og hvis det ikke er fordomme, så har vi nogle tal, vi kan give til Naalakkersuisut eller Inatsisartut og sige, det her oplysninger, det kan I bruge til at forbedre forholdene, sådan så at dem, der har ønsker om at komme hjem igen, men som holder sig tilbage, kan komme hjem. Men er det ikke en opgave fra en Inatsisartut-politiker? Jo, altså hvorfor så ikke starte for Folketinget? Altså, de grønlændere bor jo i Danmark, og de har jo valgt at flytte til Danmark, og de har stemmeret i Danmark. Så det er bare være på sin plads at begynde med at starte undersøgelsen i Danmark, så vi får de konkrete tal, som vi kan overdrage til den grønlandske Naalakkersuisut Inatsisartut, så de kan ud fra de tal kan begynde med deres arbejde her hjemme i Grønland. Hvorfor er det helt så vigtigt at få dem hjem igen, hvis de har valgt at bosætte sig i et andet land? Vi skal jo blive selvstændige en dag. Så er det vigtigt, at det føler, at det har været med i processen. Det er igen den her proces, jeg hele tiden snakker om. Det er, vi har et mål om at blive selvstændige, økonomisk selvstændige i første omgang. Men det er bedre, at folk de kommer hjem og er med i processen. Fordi den viden, de har, den kan vi også drage nytte af. Vi skal hele tiden forbedre grønlandske vilkår ved at helst hjemkalde folk, eller give dem lyst til at virkelig gøre deres drøm. Lad os holde fast i nogle af jeres mærkesager, Hans Hybert. I hvert fald i jeres præsentationsprogram, så er det dig, der ligesom lægger ansigt til, at ungdomsboliger til studerende i Danmark og udenrigspolitik, et sæde i udenrigspolitisk udvalg, er meget vigtigt for dig. Hvordan vil du skaffe det? Jamen, det vil jeg gøre ved altså, først vil jeg sige, at det er meget vigtigt at have det post der, fordi vi bliver endda selvstændige, eller vi er på vej til selvstændighed. Den proces har vi jo allerede sat i gang. Og så er det meget vigtigt, fordi vi skal jo snart, nu er vi jo gået i gang med olieundersøgelserne af undergrunden af Grønland, ikke? Og så har vi råstofområdet. Så er det meget vigtigt for os fra det syd at have i hvert fald en post i udenrigspolitisk nævn i Danmark også. Hvor realistisk er det? Jamen, det er realistisk. Altså, man skal kæmpe for sagen. Altså, jeg vil ikke gøre det samme som IA, hvor de har sagt, eller jeg vil sige, har brugt en undskyldning, der vil sige, altså, vi deler det plads med vores færøske medlem. Altså, Færøerne har 2 pladser. De har 2 siddende i udenrigspolitisk nævn. Altså, jeg vil sige, at vi skal have den ene plads til Grønland. Hvad skal sådan en plads bruges til? Jamen, altså, vi skal lige gøre det klart, at udenrigspolitisk
nævn. Det er et nævn, som regeringen skal høre, før det giver en udmelding om udenrigspolitisk politik, den officielle udenrigspolitik. Før den udmeldelse, så skal regeringen høre politisk nævn. Og der er grønlandske interesse tit og ofte drage ind i selve sagen. Og det betyder, at det er vigtigt, at vi hele tiden er repræsenteret i nævnet. Så det er sådan en plads i udenrigspolitisk nævn skal bruges til? Eller udvalg, som det Direkte. Direkte. Sten, udover det her med grønlændere i Danmark, så er det klimaforandringernes betydning for Grønland og styrke bevidstheden om Grønland og grønlandske forhold i Danmark. Hvorfor er det vigtigt at styrke bevidstheden om Grønland og grønlandske forhold i det danske Folketing? Jamen, det er fordi, at Folketinget stadigvæk har de ansvarsområder, som det regulerer lovmæssigt. Og det er vigtigt, at danske folketingsmedlemmer ved, hvilke forhold vi lever under. Det er ikke nok med, at man sender en delegation i forbindelse med en lov, man påtænker at lave. Det er nødvendigt, at man hele tiden videregiver faktuelle informationer til Folketinget, men sandelig også til den danske befolkning, fordi vi har en masse fordomme i Danmark, gående ud på, at vi er meget mindre udviklet. Vi er meget mere udviklet, men... Hvad skal det nytte at oplyse dem om det? Jamen, vi har en sameksistens, som har varet i mange, mange år. Og den sameksistens kan sagtens forbedres ved at give rigtige informationer indbyrdes. Den almindelige grønlandske folkeskoleelev, han bliver uddannet i danske forhold meget bedre end i forhold til en folkeskoleelev i Danmark eller får at vide om Grønland. Og der skal være balance i vores sameksistens. Og der kan vi lige så godt arbejde med hinanden og sige, jamen, vi har det her informationer, vi gerne vil give, og det kan man gøre via dagspressen og offentlig debat. Hans, for dig er det også vigtigt med ungdomsboliger til studerende i Danmark. Hvorfor er det noget, du har kastet over, eller vil kaste over? Jamen, altså... Jeg fra starten af sagt, at vi er på vej til selvstændighed. Det kommer vi, om det bliver 25 eller 30 år, er jo sådan set underordnet. Men vi skal altid sikre, at det unge studerende i Danmark altid har en bolig, når det kommer til Danmark. Fordi altså, vi skal jo overtage vores egne arbejdspladser med højt uddannede unge eller grønlændere. Og det er selvfølgelig meget normalt. Eller det skal bare være sådan, at når grønlændere tager til Danmark for uddannelser, altid skal have et plads. Lad os lige vente her, fordi så jeg har et klip mere. Jeg håber, vi er klar med det, og det skulle gerne komme her. Befisem geoslomne, Sulinia Ratigifik, Transparency International, Allartineratto, Atassumil, Tabassassorparbut. Tassumam Sulinia Ratigifio, Qulakkiisava, Inuaqatiinneq aqutsineq, аммасумик ааммалу ерсарissumik ингерласиннаанissaa таассума саниатсуут атассуммингаанит исамақарпуут нунан aqutsisut нунат тамат ассиингитсут пеқатааффигисаани пеқатииффимми илаасортангортаақарто таамаасиллини нунарпут аатитассатиут атуинермиут аммасумик такуссаасумиллу ингерланеқарсинааниассамма. Vi har været lidt inde før. Nu er det Transparency International. Hvad har det med en folketingspolitikers arbejde at gøre? Løsning, ordet det er demokratiseringsproces. Det vil sige, at vi skal gøre vores samfund gennemsigtigt. Det magiske ord, det er gennemsigtighed over alle linjer. Det her, jeg skal lige gøre det klart. Men det er vel en Inatsisartut eller en naalakkersuisut-opgave. Det er vel ikke vores medlem i Folketingets opgave at gøre noget gennemsigtigt i Grønland? Rigtigt. Hans? Du har fuldstændig ret. Må jeg ikke lige svare på det? Det er fordi, vi har i dag to naalakkersuisut-medlemmer, som har været beskyldt for at have nogle særlige interesser. Og det har været beskyldt for, at det var lidt dunkelt, det var ugennemsigtigt. Og når vores to højtstående
medlemmer i naalakkersuisut kan have det problem, så har vi altså et stort problem, demokratisk underskud her i landet. Et underskud, det kalder jeg fordi... du vil stille op på Folketingets talerstol og råbe, at der er korruption og demokratisk underskud i Grønland? Jeg vil sige, at vi skal forbedre vores demokrati her i Grønland, og Folketinget, Danmark har et særligt ansvar som tidligere koloniherre at hjælpe Grønland bedst muligt til at blive klædt på, til at have det bedst mulige demokratisk udvikling, før en selvstændighed kan blive til en virkelighed. Altså, men altså, jeg har haft hjemmestyre og nu selvstyre i mere end 30 år. Jeg kan stadig ikke se, jeg kan stadig ikke helt se linket til den danske folketingsstol. Jeg vil gerne svare på det sådan, at vores demokrati er meget ungt. Så vi begår en masse fejl. Og vi vil begå flere fejl endnu. Men der er plads til, at vi kan gøre det bedre. Hvorfor ikke få det bedst mulige redskaber, som vi kan hente fra tidligere kolonier rundt omkring, tidligere koloniherrer? Hvad har de gjort, og hvilke erfaringer har de gjort sig den dag, deres tidligere koloni fik selvstændighed? Hvilke problemer har de stødt på? Og det kan vi gøre via Folketinget. Vi skal videre til noget af det sidste her, hvor det kommer til at gå lidt stærkt. Hans, hvorfor skal vælgerne stemme på dig? Altså, folk skal stemme på mig, fordi jeg vil arbejde for det grønlandske befolkning. Det siger nok alle, men det vil jeg sige i første omgang. Men jeg er jo ung. Jeg er også meget stedig, så hvorfor ikke? Altså, jeg vil arbejde for den grønlandske befolkning. Jeg vil godt sige, inden vi kommer til dig, nogle gange kan det være lidt svært lige at se forskellen i denne her kampagne mellem jer, Siumut og IA, og det sådan flyver lidt rundt. I alle sammen vil tjene Grønlands interesse. Hvor er den grundlæggende forskel for dig og de andre kandidater, Sten? Det er fordi, at det gør sig anderledes i forhold til de andre partier. Vi vil ikke blande os ind i danske forhold. Vi vil Grønlands demokratiske proces. Vi vil gerne booste den. Og vi vil arbejde ud fra principper, og ikke ud fra mest indflydelse. Fordi der er nogle principper, man hele tiden skal prøve at have som udgangspunkt, i stedet for at man farer rundt. Pointen er fanget. Hans, en del af arbejdet i Folketinget er at være en repræsentant for Grønland. Rejse rundt og holde taler og foredrag og klippe snore over. Er du en god repræsentant for Grønland? Ja, det er jeg. Hvorfor? Jamen, altså, så vil jeg også sige, at jeg har jo dyrket sport, siden jeg var ung. Så jeg ved, hvordan det er, at skulle præsentere sin egen by som sportsmand, for eksempel. Det kan jeg føre videre i Danmark, bare på vegne af noget større, selve Grønland. Hvad kan du, som Hans kan? Det ved jeg ikke, men jeg har den holdning, at jeg har lige så meget værdi som en anden kandidat, der måske har en højere uddannelse. Men det gælder, det er, at man har nogle mål, at man klart kan give udtryk for dem, og at man har nogle principper. Måske har det andre ikke det, fordi det heller vil arbejde ud fra tilfældigheder. Jeg skal lige høre her, når det nu er jer to, der er mødt op her i dag, er det så fordi, det er jer to, der er Adasuts spidskandidater? Jeg må erkende, at jeg blev nævnt som spidskandidat i vores kandidatgruppe, selvom jeg måske havde ønsket, at vi var lige værdige, fordi efter demokratiske principper, så har alle ret til at stille op. Alle har ret til at ytre deres meninger, og det er det, jeg respekterer. Det lyder meget godt. Men at vi ikke er 4, det betyder, at vores økonomi den er så anstrengt, at vi ikke kan stille op 4 mand. Hvem vil du pege på som den mest velegnede repræsentant af alle de kandidater, der er? Hvis ikke du må pege på en af dit eget parti, kan du svare på sådan et spørgsmål? Det vil jeg altså være fri for. Okay. Meget fint. Jeg skal lige sige her, vi har jo en afstemning på KNR-GL, og det ser ikke så godt ud fra Adasuts kandidater. Hvordan har du med, at I ligger ikke til at komme ind? Jamen altså, blandt folk, der har adgang til internettet, folk, der har adgang til at kunne stemme, det er en begrænset befolkningsdel. Og blandt dem, så har vi måske ikke været tydelige nok endnu. Men jeg håber, i og med den her aften, at det ved ham Sten der, eller ham Hans der, det har nogle klare mål. Og det hvad vil du gøre for at ændre den stilling?
Jamen, altså, jeg har hele tiden sagt fra starten af, at jeg ikke vil bruge Facebook som primær kampagnemiddel. Altså, jeg har hele tiden sagt, at jeg hellere vil komme ud til befolkningen, ud på vejene, for at høre deres meninger. Altså, jeg synes, det er lidt svært at høre deres meninger ud fra Facebook. Altså, jeg vil hellere møde personen for at høre, hvad er dine holdninger til, hvordan kan vi arbejde bedst for dig i Folketinget? Kan I nå at vente? Det håber jeg, fordi når man går ind i politik, så er det fordi, man har et håb. Man håber, man kan ændre tingene. Det er det hele går ud på i politik. Det bliver den sidste bemærkning. Tak fordi I kom. Tak. Også tak til jer seere. Vi er tilbage med mere valg allerede i morgen, hvor jeg kræver klare svar fra demokraternes kandidater. Fortsat god aften her på kanalen.